Prøv at tænke på, hvis du kunne få et helt marked for dig selv. Jeg kan ikke helt love, men hvis du gør brug af det her tip, så kan jeg næsten garantere for, at langt de fleste af dine konkurrenter ikke har gjort brug af det, og du derfor forhåbentlig kan få noget af pladsen på markedet for dig selv, fordi at rigtig mange glemmer, at der er altså en del mennesker i Danmark, der både snakker, men også søger på engelsk. Og det er de fleste danske virksomheder ikke særlig gode til at targetere, eller i hvert fald have en underside på deres hjemmeside, der ligesom understøtter. Og nu vil jeg prøve at vise et eksempel på det her. Så her der kigger vi på søgevolumen på VVS og København, og jeg har bare lige taget Plumber med, som en VVS hedder på engelsk. Så man kan se, jamen der er en 1300 søgninger her. Her står der så ikke København efter, det er jeg helt med på, og derfor har jeg taget Plumber Copenhagen med hernede, hvor der er en 70 søgninger i gennemsnit per måned. Så 70 søgninger op i de 1300, det er klart, der er langt mere volumen i Danmark, men der er altså noget at hente hernede. Foretager man så søgningen på Google på Plumber Copenhagen, så ser vi 4 forskellige annoncer her. Der er ikke en af dem, der henvender sig til et engelsk publikum. Og går vi ned og kigger på de organiske søgeresultater, så er det ret tydeligt at se, at det er de færreste, der har gjort sig umage med at lave en engelsk underside, og det er jo simpelthen nok fordi, at man ikke ved, at der rent faktisk er folk, der søger efter det her. Hvordan skulle man så bære sig ad, hvis man gerne vil ind og have fat i nogle af de kunder, der søger på engelsk? Der er den helt rigtige metode, som de fleste SEO-folk nok vil anbefale, at man får lavet en engelsk versionering af sit website, og jeg skal give dig. Og det er også super fint, og det vil også selvfølgelig være det bedste, men der er også bare noget, der hedder ressourcer og hverdag, og det ved jeg. Jeg har haft gode erfaringer med på den danske side, simpelthen bare lave en underside, præcis som du ville have lavet den på dansk, men lav den bare med engelsk tekst. Det plejer altså at være nok i de fleste brancher, og jeg ved godt, der kommer sikkert en masse efter mig nu og siger, at det er overhovedet ikke den rigtige måde at gøre det her på. Men det kan altså sagtens fungere, og vi har set det flere gange. Det er relativt simpelt tip det her, og det er ikke fordi, at det nødvendigvis går ind og ændrer hele din forretning fra den ene dag til den anden. Men det her det er bare et meget godt eksempel på, hvor få der rent faktisk er klar over, at der alligevel er lidt volumen på engelske søgeord, og det er der i langt de fleste brancher. Så hvorfor ikke sætte sig ned med en god kop kaffe og lige lave et par undersider, der ligesom understøtter de her engelske søgninger? Fordi hvis vi siger, at det her det er repræsentativt for de fleste brancher, det er måske også lidt et stretch, men lad os nu bare lige lege med tanken, så er der edderhug med mulighed for at kunne gå ind og få nogle, i mine øjne, relativt nemme kunder. Jeg ved godt, der er forskel fra branche til branche, men det her det er lige så meget for at ændre perspektivet lidt på, at man ikke nødvendigvis altid behøver at kigge på præcis de søgeord, som alle konkurrenterne ligger og kæmpes om. Nogle gange er det altså også lidt sjovt at gå ind og tage nogle søgeord, som de ikke har fået øje på, og det her det er højst sandsynligt en af metoderne, du vil kunne bruge i din branche.